Goddag og velkommen til en virkelig fed video. Vi skal lave et kæmpe haveprojekt eller anlægsprojekt heroppe eller nede i Stege. Et dejligt nybyggehus skal vi anlægge. Indkørsel, gangstier, terrasse, trapper, meget meget mere. Så vi er lige i gang med at opstarte i dag og har kørt gravemaskinen hernede nu, som vi lige skal læsse af og køre den her. Og så kører vi tilbage og henter minilæsser. Og så har vi vist det hele, vi skal bruge hernede lige til at starte med. Fordi så går vi i gang med at grave af og sætte nogle højder her i dag. Og så er det ellers bare derudad. Så jeg håber, I vil følge med og se, hvordan vi forvandler det her dejlige, lækre hus til noget, der er endnu vildere. Eller nu er vi faktisk lige et par timer senere. Vi har været hjemme og hente minilæsser. Det vil sige, vi har læsseren. Og så kommer den gamle, han kommer kørende ned med den her senere. Men vi starter lige dagen ud med, at gravemaskinen den så ikke kunne starte. Så vi havde et dødt batteri. Rigtig fedt. Og ikke bare et dødt batteri. Vi skal have et helt nyt batteri. Det er helt gået helt brændt af. Så det er vi lige i gang med at skifte nu. Det smager jo. Så har vi fået sat spyd op hele vejen rundt om hele det her hus. Sådan så vi har alle længderne præcis som de skal være. Eller jeg sætter altid spydene 10 cm længere ud, så stabilen den kommer længere ud end hvad fliserne skal være. Fordi så sætter de sig aldrig. Det er bare ekstra precaution. Så nogle her byggerier og hus. Så hedder det, at cirklen den skal have 15 cm fri luft. Så vores belægning den starter hernede fra. Det er lovkrav. Medmindre man sætter noget aguran, cirkelopfugter, sådan nogle ting. Så nu bipper vi lige af. Så får vi sat højder på alle spydene hele vejen rundt. Og så sætter vi snor op. Og så kan vi komme i gang med at grave af. Så Marco han bipper laseren af lige til mursten. På et eller andet tidspunkt begynder den at bip. Nu begynder den at bip. Det er jo deromkring. Så er vi bare på den gyldne hyletone. Skøjer op. Den kommer lige om lidt. Ja. Der er en dejlig hyletone. Så sætter du den 15 ned. Og når det er sådan noget her, så går man op for at gå ned. Så har vi vores udgangspunkt at gå efter. Belægning, det skal falde med 20 promille, altså 2 cm per meter. Så det måler vi ud på alle vores spyd her, så vi kan sætte snor af. Super. Vi springer lige en dag frem i tiden her. Det er jo så skide god til. Fordi vi måtte lige få hurderne, de knirkede og knagede fuldkommen i går med de her højder, vi skulle lave her på huset, fordi der er så mange indhak. Det er så ikke det helt sværeste. Men vi havde lige et problem med deres indkørsel her, fordi de skal have et skur her. Lige at regne ud, hvordan vi laver fald ned, fordi det knækker rimelig meget ud til deres, eller ud til den offentlige vej. Og så skal de have et skur, der nærmest skal stå vandret her. Det havde vi lige lidt problemer med. Men ellers har vi fået sat højder hele vejen rundt om huset i går, og fået gravet lidt. Og vi tager simpelthen nogle steder og siger 12,5 under soklen, og andre steder 15 under soklen. Og det er netop fordi, vi kommer nogle steder hen, hvor vi så har indhak ind til huset. Så der starter vi faktisk 12,5 under soklen og kører ud og kommer 15 under soklen herude og så med fald væk, sådan så vi får alt vandet væk fra huset. Og det har vi så simpelthen gjort hele vejen rundt om bygningen for at lave det her fald, som der nu skal være. Så i dag, der står den på mere udgravning, masser af udgravning, og ja, vi får hjælp af Tristan og Frede, som er min fars plejebrors søn, hans arbejdsmand. Pisse gode brolægger også. De hjælper os lige med at skal nedsænke nogle kantsten, fordi det har vi ikke tid til at gøre. Og husk, hvis I nogensinde skal nedsænke kantsten, søg kommunen. Det er noget, man skal søge bygtilladelse om. Og det har de fået her, heldigvis. Så det skal vi bare have lavet. Men lad os komme i gang med at grave. Jeg håber, I kan se noget, fordi det regner lidt, så der er måske lidt dråber på kameraet. Der kommer stabil på, og drengene er i gang med at banke nu. Så kommer der grus senere, så vi måske allerede starte med at lægge indkørslen i morgen her, når det bliver fredag. I mellemtiden, så fortsætter vi bare derudad med at få kørt noget stabil på. Og så kører mig og Marco og graver af på den anden side, så vi bare kommer derudad. We'll be right back.
det fredag, og nu får I en lille update over, hvor langt vi er nået. I går der tog mig og Marco lige en enkelt overvejstime, sådan så vi kunne få noget at grave det her stykke med af. Og så ellers så har vi fået gravet alt det her af, fået smidt en lille smule stabil over. Der skal lidt mere stabil på her, for at det passer. Men ellers har vi fået gravet alt det af, fået stampet op. Så er vi så lige dumme og så glemte, at der skulle ligge en ledning ned her, men det laver vi nu. Og så er vi så smukt gået i gang med at spille grus på til aftrækning, og der kan komme bliser på. Det når vi forhåbentlig måske at lave indkørslen i dag også. Mig og Marco, vi skal i hvert fald bare fokusere på at få gravet bagsiden af huset af. Undskyld, hvis I ikke rigtig kan høre noget, men der er jo, det er min fødselsdag i dag faktisk. Den 23. februar. Og det er så også der, hvor der er en eller anden storm, der hedder... hvad fanden den hedder? Eller orkan. Den hedder et eller andet. Så det blæser af helvede her nede på Møen. Vi går også lige ud til vandet. Så er det rigtig dejligt. Noget jeg faktisk har glemt at sige, det er, at dem her vi går over og skal lave belægning for, det er faktisk en, der har fundet os igennem YouTube. Så det er mega fedt. Vi nåede det. Eller det vil sige, vi tager lige lidt overarbejde, men vi nåede det. Drengene de har fået lagt belægning lige i det her stykke. Og jeg har lige forkastet det sidste stabil på, vi havde tilbage, så jeg kunne få målt op, hvor meget det var, står og mangler her. Og ellers så har vi fået gravet hele muligheden af her. Alt er blevet gravet af. Og nu Marco, han er lige i gang med at pløje frem og tilbage med gravmaskinen lidt, så vi lige kan få græsset jorden bare en lille smule. Så vi måske få dannet en lille overflade, så alt det, hvis der nu skulle komme vand her hen over weekenden, at det vand, der så skulle komme, ikke rører ned i... i det lag, der er under det muld, vi allerede har kørt op, sådan så at der ikke bliver mere shattet her. Det vil være nederen. Det er allerede lidt besværligt at køre rundt i. Vi prøver på mandag, og så skal vi altså bare have lagt nogle fliser på mandag, så det bliver rigtig sjovt. Mandag morgen, og vi har allerede været lidt i gang, fået kastet lidt grus på her, fået rettet stabilen af her foran, så er klar til opbankning. Og nu er vi bare travlt, fordi vi skal være færdige på fredag, så det skal jo gå møg hurtigt det her. Sæt i gang. Hvis I nogensinde har nogen antal til at lave jeres terrasser, indkørsler osv., så er det sådan her, man laver bund. Masser af snor op, få det til at spille, så du kun får så minimal grus på som muligt. Vi satser på de der 3 cm grus til aftrækning. Vi skal slække vores fliser i, så det skal bare spille i første omgang. Og kan jeg godt mærke på mig selv, at det er lang tid siden, jeg har været så fysisk aktiv på arbejde. Så er hele bunden her lavet i hvert fald over til det hjørne på huset. Nøj, hvor jeg smadret, jeg lige har skulle rette alt det her i hånden. Sådan er det en gang imellem. Man skal jo vise lærlingen, man stadig godt kan. Men nu er jeg få det stampet. Skal I se her. CO2 tagesøs. Ekstra fint. Detalje. Her i indkørslen, der har vi et fald på det herinde, og vi har et fald på det herude. Så med store fliser, så laver man det i sådan et knæk. Og så kan I se, kommer flisen til at gave lidt. Det man så gør, hvis man lige er mand nok og dygtig nok, så underskærer vi lige den flis, der kommer til at ligge opad. Ikke gå for langt ned, fordi så vil den knække herop. Hvis man lige tager bare en lille smule af den ene side, det gør, at de kommer til at ligge op mod hinanden, ligesom de vil gøre resten. Så ser man ikke, at det gaber. Bada boom, bada bing. Og I ser her, ja, hvor meget det gaber. Og her, hvordan det bare passer. Sådan skal det være. Gør sådan. Nej. Nej. Så er det fyraften for i dag. Det skulle blive meget godt, det var. Fy for satan. Så er alt her i fronten lavet. Vi har fået lavet stabilt bund på bagsiden. Og vi har nået ned og begyndt på deres terrasse derom. Jeg synes eddermame, at vi har nået rigtig meget på sådan en høj hellig mand der her. Helt forfærdeligt. Alt for meget. Nu skal vi skynde os og pakke sammen. Og så skal vi bare hjem. Og så skal jeg have noget varmt på min ryg, fordi fucking går ondt. Good mornings. Så er vi startet igen. Og det er bare at komme i gang.
Nu begynder det altså at tage fart her. Nu er vi nået herned til. Og vi har fået lukket det her af så småt. Så det er blevet rigtig, rigtig godt. Her hvor vi skal have et skur. Dæksel er blevet lagt i. Det tror jeg, jeg viste i går. Skæringer kommer rundt om her. Mangler vi bare de to sidste fliser. Og så hedder det ellers bare i gang med bagsiden heromme. Her mangler vi bare alt det her. Stige ned, kommer der en lille terrasse der, og så stige videre ned langs huset. Bliver rigtig, rigtig flot, når det hele er færdigt. Glæder mig til at se sådan før og efter. Nu er jeg for en gang skyld, så har jeg husket at tage førbilleder nemlig. Hold nu ferie, hvor er jeg træt i min krop. Alt det her, det blev vi nødt til at skovle ud i hånden. Nu var det forfærdeligt. Men nu skal det heldigvis bare stampes. Så jeg går i gang med at stampe alt det sidste. Marco han går i gang med at rydde op. Og så forhåbentlig så når vi også lige at få kastet alt det sidste grus ind, så jeg kan nå at måle op, hvor meget grus vi mangler. Lige at se her. Lærling, han har faret og det hele. Han er fandme god. Noget jeg har ikke for en time nu. Er du god? Ja. Altså, en gang imellem hører han efter. Og mærkværdigt nok, så er det en af de få ting, der sidder fast oppe i hans hoved, det er at feje. Jeg siger ikke, du er en fejedreng, men altså, det er... Mærkeligt nok, så husker du det. Vi ses i morgen. Hvad fanden dag er det i dag? Det er onsdag. Godmorgen, godmorgen, og så bliver det sgu onsdag. Vi har været... Nej, det er sgu ikke torsdag endnu. Vi har så småt været i gang her fra morgenstunden af, lige at få trukket det her af. Og så står den ellers bare på aftrækning resten af vejen rundt. Vi har lige modtaget ekstra grus, så det er skide fedt. Så vi fortsætter bare med at trække af, og så på et eller andet tidspunkt, så kommer den gamle. Og så kan han få lov til at slappe af og bare gå og lægge fliser. Kræver ikke så mange kræfter, når man har sådan en lægvogn. Må lige se det der dance move, der du hele tiden laver? Det kan jeg ikke nu. Det er sådan et spark med foden. Det er det der russiske rockerspark der. Er det russisk rockerspark, eller ja. Er det shuffle, eller er det jumpstyle, hardstyle, eller hvad fanden er du kalder alle de der 50.000 forskellige ting, du laver? Kom så, vis lige. Så kan vi få en afstemning om, hvad fanden det er, du laver. Jeg bliver færdig med det her, hvis du går og... Mere eller mindre færdig med hele deres terrasse om på bagsiden. Så mangler vi det sidste over indkørslen. Og så går mig og Marco nu i gang med at trække af. Hele. Nå, gør jeg det selv eller hvad? Træk hele bagsiden af, så vi får lagt alle fliser i dag. Og så kan det godt være, at der først kommer skæringer i morgen. Og så siger du, at jeg skal tage imod, kan jeg høre. Tager du imod, Marco? Giver eller tager? Så blev det torsdag, anden sidste dag, inden jeg skal tilbage på kloakmesteren. I dag der skal vi have lavet alle skæringerne færdige rundt om huset, og min far og Marco de kan forhåbentlig nå at få lavet alle de trapper, der skal laves. Man prøver at se med her engang. Er du glad i dag, Marco? Hvem? Hele vejen rundt, også på bagsiden, har vi fået lavet alt belægning. Så kun skæringer mangler der. Hva? Ja, ja, masser af skæringer. Rigtig mange skæringer. Så jeg vil så småt gå i gang med at lave alle de her mange, mange skæringer, der skal laves. Heldigvis er det ikke de helt sværeste skæringer. Der er rigtig meget, der bare er, hvor det bare er lige at tegne op med en kridtsnor. Bum, skære. Så er der lige noget med en vandspindel og noget hjørneskæring og sådan noget. Så ikke de helt sværeste skæringer, jeg skal ud i at lave. Men lad os komme i gang.
fik filmet nada i dag, andet end I lige så mig skære lidt, fordi vi har bare haft travlt. Alle skæringer kommet i herude for enden. Brønden er blevet skåret. Vandspindlen er blevet skåret. Flis i her er blevet skåret. Mangler at skære der, oppe i det hjørne. Og det er kun fordi, at jeg også skulle skære til de her tosser her. Jeg skulle skære de her fliser, skære alle de her skide kantsten til de her trapper, som drengene der de har sat. Så har vi fået sat en trappe her i dag også, fået skåret udenom. Så vi nåede at sætte kantsten herom, få lavet noget skæring langs med her. Den skæring hører til der. Så har jeg lige fået snittet hele vejen ned af her, så alle skæringerne er her til i morgen, bortset fra til trappen. Så vi bliver kraftedeme færdige i morgen, fredag. Hvad har vi så brugt? Vi startede onsdag med at køre materialer, eller køre maskiner og sådan noget hernede. Så 5 dage i denne her uge, og 2 dage i sidste uge. Sammenlagt måske 7 dages arbejde har vi brugt hernede. Fandme er gået hurtigt. Umiddelbart så skal vi også være med til at bygge skur her. Sætte noget postkassegøjl. Og så dem, der har pudset deres sokkel indgang. De har gjort de har så ikke kommet tilbage og lavet de reparationer, som der nu skal laves. Så de har spurgt os, om vi ikke også lige kunne tænke os at lave det. Så det må vi også lige pusse op. Nu skal der bare pakke sammen. Er det fredag? Nej, det er søndag. Hvad fanden er vi begyndt at arbejde på søndag også? Ja. Ja. Nej, det er fredag. Og vi skal selv blive færdige i dag. Skal vi ikke være færdige i dag? Så blev vi fandeme færdige med alt det hårde arbejde. Nu skal der bare fejes og stampes og fuges. Men bum, trappe lavet, skæringer lavet, bum, skæringer færdig, bum, skæringer færdig, bum, skæringer færdig, bum, skæringer færdig, bum, skæringer færdig. Hvad? Det sagde du i går. Nej. Åh oh, jo. Nej. Det sagde jeg. Åh, lærlinge. De har det simpelthen så hårdt. De har så meget, de skal se til, og så meget, de skal nå. Og nu går den gamle lige. Og lige banker de små ujævnheder, der nu skulle være. Retter det af. Marco han får lov til lige at tage kanterne. Og så skal han bare tage fejebelægningen. Sådan så vi kan kaste en helvedes masse fugesand på. Og få farvet den ned i. Og i mellemtiden hopper jeg lige op i gravmaskinen. Og retter hele deres have af. Så der bliver lidt pænt igen. Så er der heller ikke mere for den 25 øre. For mit vedkommende. Så drengene de fortsætter i næste uge med bygge noget skur og lige ret det værste og gøre det hele mega lækkert, så vil jeg hoppe tilbage på skolebænken, så jeg kan kalde mig selv uddannet kloakmester forhåbentlig. Ej, det er nogle flotte vinkler i form af far lige nu. Men hvis I kunne lide den her video, så smid endelig en kommentar og skriv lige præcis hvad I har lyst til. Et eller andet mega fedt. Jeg læser det hele. Så skriv et eller andet mega fedt. Og ellers så ses vi bare i den næste video. Husk at like, subscribe. Ja, og kommentere som sagt. Jeg er også meget. Nej. Klar til weekend? Ja, klar. Ses i næste video.